Og fordi det nu er et hotel for grise, ved I, hvad der så er med de der svømmepøle der? Er de fyldt med vand, tror I? Ja. Tror du det? Men når nu det er et hotel for grise? Lige præcis. Fordi det er til grise, de elsker at bade i mudder, så derfor så er svømmepølen fyldt med mudder. Og så Leopold, han tager en dyb indånding, for nu skal han til at hoppe. Er det svært at hoppe ned fra 10 meter, tror jeg? Ja, det er det nemlig. Og han tager en dyb indånding, og så bliver han helt svimmel. Og så bliver han så svimmel, så han mister balancen. Og hvad sker der, når man mister balancen? Så falder man. Og Leopold, han falder lige med fuld fart ned midt i mudderpølen. Med et ordentligt plask. Hold op, det sprøjter ud til alle sider.